Jeg bruger jo naturen vildt meget i min billedverden. Den er grundlaget for det hele, vil jeg nok næsten se. Jeg har altid som barn leget med det med billeder og lavet noget med blomster, lavet noget med indretning i et legehus og sådan. Jeg har altid beskæftiget mig med det, jeg ser. Jeg har aldrig, og da jeg kom i skole, så har jeg aldrig været super god til sprog og udenlandssprog. Og jo, jeg har klaret mig fint nok, men det har altid været det der med at tegne og være kreativ. Det har været min interesse. Det der med det boglige, det har aldrig været så meget mig, så jeg kom heldigvis på en håndarbejdsskole og var der i nogle år, fordi da jeg først var kommet der, så blev jeg også spurgt, om jeg ville være lærer, og så blev jeg hængende, og så da jeg havde været lærer et par år, så skulle jeg altså videre. Jeg skulle jo have mig en uddannelse. Det lyder som man har en uddannelse, når man er lærer, men det synes jeg ikke selv, jeg var. Det var ikke nok for mig, jeg skulle virkelig videre. Jeg ville gerne på kunsthåndværkerskolen, og så blev jeg optaget og kom på kunsthåndværkerskolen i København og tekstillinje. Og jeg er så blevet uddannet som stoftrykker, som var mit hovedfag. Jeg har selvfølgelig også vævet og tegnet og så videre. Og det der med at tegne og male, det har jeg altid gjort ind imellem, fordi når man sådan skal arbejde med tekstil, så skal man også få idéer, og det gør man igennem det med at tegne. Både det håndværksmæssige, tekniske, og så det at tegne og være kreativ, det hænger sammen. Akvareller og tryk på papir, de to sider er mit arbejde i dag. Teknik, det er selvfølgelig meget vigtigt, fordi den måde, jeg trykker på mit papir, det er min særlige tekniske måde, som kommer af at have lavet stoftryk. Jeg trykker på min helt egen måde. Mit billedudtryk er mit specielle billedudtryk. Hvad god kunst er. Gud fri mig vel. Altså, det er god kunst, det er, når jeg sådan tænker på, hvad god kunst er, når jeg tænker på andre, så er det, at jeg ser et eller andet, som jeg ikke kan glemme. Når jeg ser noget i et billede, som optager mig, hvor jeg sådan kan føle noget ved det, så synes jeg, at det er god kunst. Ja. Der bliver jo lavet så meget kunst, og så meget ligegyldigt, hvor jeg synes, man kan se, at nogen de laver det sådan. Det har lidt af det samme, alt sammen, hvor det ikke er godt. Men der, hvor der er noget gnister, noget følsomhed og noget, man kan se, at den, der har lavet det, virkelig vil fortælle noget med det, eller brænder for det, kan lade være at lave det. Det synes jeg godt, man kan mærke. Og så synes jeg, det bliver god kunst. Altså, lige nu, der har jeg jo været sådan i en eftertid, fordi jeg har udstillet nede i Forborg i 3 måneder. Og i de 3 måneder, der har jeg sådan ikke været så meget inde i mit malerarbejde, fordi jeg er ligesom, nu er det der. Det er jo faktisk mange års arbejde, der hænger i Forborg, og det har været rigtig, rigtig dejligt at lave den udstilling. Jeg holder rigtig meget af den, fordi jeg har i nogle år drømte om at lave en stor udstilling kun med akvareller. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det var i Forborg. Og det er jeg også rigtig glad for, at det er blevet. Ninas kunst, den er rigtig fantastisk at gå på opdagelse i.
Fordi hendes billeder virker umiddelbart, måske som billeder, der er som en blomst, og så går du på opdagelse i det og finder ud af, at der er mange lag i de her billeder. Tit er der små mønstre i billederne, der er, så man kan se, hun har, mens hun har arbejdet med billederne, er der sket ting og sager. Man kan se hendes fortid som tekstilkunstner. Man kan se, at hun nogle gange kæmper med tingene og får det til. Jeg ved, hun selv siger, at det må ikke blive for pysenyset. Men at hun kæmper med tingene og forsøger at skabe den her gode balance mellem noget, der er meget naturligt, men også noget, der ligesom har noget kraft og som viser det, som akvareller også kan. Altså viser en anden form for gennemsigtighed, som også er i kunsten. Det er som om, nogle gange går hun i gang med at ville fortælle én ting, og så er det ligesom om billedet vil fortælle sin egen historie, og så følger hun med. Og det kan jeg rigtig godt lide ved hendes billeder. Samtidig med, at de er simpelthen så utrolig dejlige at kigge på. Og man kan lære noget om verden ved at kigge på hendes billeder. Noget af det, som jeg rigtig godt kan lide ved hendes værker, det er, at hun kan tage de her detaljer, for eksempel det her mos og lav, som hun beskrev, og så beskrive det. Og så får de her, at hele den store verden folder sig ud i de her bitte små ting. Og skulle kunne lave sådan nogle akvareller som dem her, det kræver en ekstremt dygtig tekniker. Og en ekstrem indføling i subjektet, i det hun forsøger, og i genstande i det hun forsøger at beskrive. Så det er nogle af de ting, der fascinerer mig i hendes værker. Og hendes utrolige farvesans, hendes sans for komposition, og hvordan hun kan tage nogle få elementer og lægge dem på det hvide papir, og beskrive dem på det hvide papir, og de så danner en utrolig helhed. Så der er mange ting, der fascinerer mig ved Nina Ferlovs kunst. Jeg synes, man kan se, at hendes pensel, hvis man kan sige det sådan, bliver mere og mere skarp. Hvis en pensel kan blive skarp. Hvorfor jeg laver min kunst, spørger du mig. Ja, altså, jeg kan ikke lade være. Livet har jo skal have et indhold, og når jeg ikke laver kunst, jamen, hvad laver jeg så? Så går jeg der og passer mit hus og min mad, min familie, min have, min alt det andet. Og det er også noget kreativt. Jeg har det faktisk bedst, når jeg laver min kunst. Jeg kan godt lide, når jeg er inde i et rigtig godt arbejdsforløb, hvor jeg arbejder ihærdigt med noget, som sådan udvikler sig. Og så føler jeg, at jeg har det vel godt tilpas. Jeg laver min kunst, fordi jeg kan jo ikke lade være. Det er mit livsindhold, det er så vigtigt. Jeg kan jo ikke skille Ninas kunst fra den Nina, jeg også kender. Det er det, der er lidt fantastisk. At jeg synes, at jeg kan genkende så meget af hende i det, hun laver. Og jeg kan, hvad skal man sige, i hende fornemme det der, den der sans i hende, som er sådan meget bred, som er sådan, synes jeg, sådan en omsorg for de gode ting i tilværelsen. Og det kan man diskutere meget, hvad det er, men her hos os, der er naturen, og det, at man passer på naturen og holder af den, og sådan, det er i hvert fald en meget vigtig værdi. Hvad jeg ellers kan blive inspireret af, og det er jo nok noget, der ligger sådan inde i ens følelser, hvordan man får fortalt sine billeder, fordi det, jeg synes, er så uforfærdeligt, eller stort i verden, det er, hvordan mennesker har det, hvordan verden er skruet sammen, hvordan der er rigdom og fattigdom, og det kan jeg næsten ikke forstå. Jeg kan ikke forstå, at i et land, hvor der er vildt fattigdom, og hvor man slår hinanden ihjel, der er der nogen, der sidder og har magten og har pengene, at man kan være med til, at det er sådan, at man ikke sørger for at gøre det mere lige og godt for alle mennesker. Det kan jeg ikke forstå, men det kan jeg ikke fortælle i mine billeder. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan man skal kunne det. Så derfor har jeg valgt at fortælle min verden på min den smukkeste måde, jeg nu kan. Man kan sige, at der er alt for meget skønhed og alt sådan noget med farver. Jeg ikke kunne male det, så det var mere
hissigt eller vildt eller sådan, men det kan jeg ikke. Det er nok ikke mit natur at gøre det. Men en gang for... jeg var meget engageret i fredsbevægelser og folkebevægelser mod EF og politiske bevægelser og går meget op i miljø og sådan noget. Og der har jeg da lavet mange, mange plakater, hvor jeg har sådan støttet det arbejde. Og det har altid været noget med, at jeg viste skønheden i noget, og sådan ligesom gav det en... At det var den vej, jeg brugte mit, at sende mit budskab. Den er brugt som plakat til fredsbevægelsernes fredsmarcher. Så sang vi den. Fred i verden, siger det beror på, at vi bare ruster hver især. Og den sang vi altid. Og den er så lavet som plakat. Og nogle gange har vi været ude sammen, så hun sidder og malet, og jeg har måske siddet og drukket en kop kaffe og tænkt over tingene. Og pudsigt nok har jeg slæbt nogle af mine mange bøger med ud i naturen, for det tager lang tid, når hun sidder og maler. Hun er jo ikke sådan en, der snyder og tager et fotografi og så går hjem og sidder og maler det efter. Hun sidder altså derude og bliver ved, og lad os sige, der er gået et par timer, og hun ikke er tilfreds, jamen så tager hun derud igen og begynder forfra. Naturen er jo så naturligt for mig, jeg kan, fordi jeg holder så meget af den, og jeg er så optaget af den, når jeg er ude i den, jeg ser den, jeg ser alle de der små bitte ting, som det er ikke sådan de store træk, det er det selvfølgelig også, men at gå ned i dybden i små bitte ting, og den der mønsterfortælling, den der mangfoldighed, der er i naturen, den synes jeg er så vildt fantastisk. Jeg kan slet ikke forstå det, der er skabt i naturen. Og jeg kan slet ikke forstå, hvorfor jeg vil prøve at gøre noget. Jeg kan jo ikke gøre det lige så godt, som naturen er. Den er jo så fantastisk. Men jeg kan alligevel ikke lade være med at bruge den og prøve at være så, hvad hedder det, så ærlig over for den og prøve at fortælle det sådan, som det er. Selvom jeg maler det, så maler jeg det jo på min måde. Og gøre noget med det, jeg maler. Sådan, så man kan, så det får sin egen karakter, det jeg gør.